Deling på den fordelings- og værdipolitiske skala. De 9 forskellige partiers placeringer. Alle partier er fordelt ind i en fordelingspolitik eller en værdipolitik. Fordi fordelingspolitik er ideologier og går generelt meget ind for niveauet af dagpenge, skat, udligning af indkomst og formue, kontanthjælp, SU og progressiv beskatning, som er jo mere du tjener, jo mere du betaler skat. Ideologierne inden for fordelingspolitik er kort fortalt sammenhængende systemer af folks idéer om det perfekte samfund. Men det menes der blandt andet, om man går ind for liberalisme, konservatisme eller socialisme. Det kaldes også vision. Hvis du er i tvivl om, hvad liberalisme, konservatisme og socialisme er, så er det sådan, at liberalisme det går ind for frihed til borgerne og økonomisk, en lavere skat og alle har lige rettigheder. Konservatisme går ind for hurtige ændringer i samfundet, de elsker traditioner og går meget ind for frihed og tryghed. Socialisme går ind for lighed og velfærd, og alle er lige økonomisk, en høj skat, det man også kalder progressiv skat, som er jo mere du tjener, jo mere du skal betale skat. Hvis vi kigger tilbage på fordelingspolitik, så går det som sagt ind for progressiv beskatning, akkurat ligesom socialismen gør. Kort fortalt så sørger de for, hvordan midlerne fordeles i samfundet, hvor høj skatten skal være, og hvor meget der skal ydes i den offentlige sektor. Værdipolitik er dog anderledes. Her står de inden for værdierne i samfundet, det vil sige indvandring, flygtningepolitik, miljø, retspolitik, ligestillingspolitik, etniske minoriteter, ulandsbistand og militær. DF ligger meget højreorienteret, både i værdipolitik og fordelingspolitik. Det gør de, fordi at de er meget imod immigranter og migranter, og de vil rigtig gerne bevare vores velfærdssamfund, særligt ældreplejen. Socialdemokraterne ønsker at styrke Radikale Venstre vil have en velfærdsstat med Partiet Konservative Folkeparti en af deres største Venstre ønsker Socialistisk Folkeparti og meget det går meget op i miljø og de fuldstændig imod stramninger på en række områder. En af Dansk Folkepartis største mærkesager er går også meget op i at få kommer og hårdt straf. Partiet meget socialistisk og ønsker meget høj omfordeling. Partiet ønsker meget mere plads til alle former for forskellighed, blandt andet køn, Liberal Alliance har den bedste fordelingspolitik, da de ønsker meget lavere skatter og en velfærdssamfund for samfundet. De går ind for lavere skatter. Alternativet er forholdsvis konservative og meget større. Det ønsker større økonomisk frihed, personlig frihed, men faktisk også øget skattehed og en af deres største mærkesager er fokus på miljøet og bæredygtighed.